Hej og velkommen til Hyllemors Have. Mit navn er Maria, og i dag der vil jeg rigtig gerne vise dig, hvordan du kan se din vejbredolie, som du måske har lavet her tidligere på sommeren. Nogle af jer så jo måske med, dengang min datter og jeg lavede vejbred og olivenolie i sådan et glas til at kunne lave sin egen kløestillende, hvad skal vi kalde den, mygge efterstik salve. Det er ganske enkelt, og hvis ikke du allerede har set den video, så skal jeg nok lægge sådan et link heroppe i toppen, så du kan gå ind og se, hvordan du laver den. Man kan lave den til langt hen på efteråret. Det er super nemt. Det eneste, det kræver, det er vejbred, og både bredbladet og lancetformet kan bruges. Det udtrækker man så i olivenolie, hvor det står og hviler i 6 uger. Og herefter så er der altså tid til, at man kan se den. Og det bliver en lille ganske kort video, men jeg tænker, det er måske alligevel rart for nogle af jer at se, hvordan vi helt præcis gør det. Nu vil jeg lige undskylde, hvis det blæser rigtig meget i dag. Jeg håber, at I kan høre, hvad jeg siger. Ellers så er det også mest bare for at vise, hvad gør jeg egentlig, når vi kommer til det her sted i processen, hvor at olien så rent faktisk skal ses. Jeg vil sige, at jeg har haft det stående på køkkenbordet, væk fra sollys, men altså ikke noget med, at jeg har haft det stående koldt eller noget som helst. Og så har jeg haft det stående i en lille underkop, fordi at når processen ligesom går i gang med vejbreden og olien, så har den altså uanset, ja, så bobler det ud af. Så for at skåne bordpladerne, så kan det altså være rigtig godt. Og ja, nu kan jeg nok ikke, måske kan I se det. Det er første gang, jeg løfter låget, og der er en rigtig fin, frisk. Ja, frisk er det jo ikke, det har selvfølgelig stået. Og hvis jeg lige sige til alle mulige menneskers undskyldning, den her er altså stået længere end 6 uger, og det kan den så åbenbart sagtens. Det vidste jeg jo godt, men nogle gange så går livet lidt hurtigt hen over hovedet på en. Og så må man altså tage tingene i den tid, det tempo, man har tid til det. Når man laver vejbredolien, er det rigtig, rigtig vigtigt, at man sørger for at bruge en spisepind eller noget til at få olivenolien godt rundt blandt plantematerialet, ellers så kan det altså gå hen og blive råden. Men jeg har åbenbart været en dygtig elev, fordi at her er der ikke noget råd eller muk. Jeg har købt sådan en IKEA's fantastiske hår, måske skal man da også lige huske at tage etiketten af. Det er egentlig en kartoffelmospresser, tror jeg de kalder det. Men det er altså en fantastisk anordning til at presse olier eller tinkturer, for at man kan få det sidste ud af materialet. Total køkken her. Ude køkkenstil, det var det, jeg ville sige. Jeg hælder bare materialet op i her. Og så går det altså helt af sig selv. Det dufter lidt som en bedre italiensk delikatesseforretning. Og hvis du gør det, når du åbner låget, så er du altså på rette spor. Så skal man lige se her. Ups. Jeg vil sige, det er altså første gang, jeg bruger den her, så jeg er lige så spændt, som I er. Men det ser jo rigtig effektivt ud. Man kan jo kun blive mild og glad af at se sit eget hårde arbejde, sit eget slid, bringe sådan en vidunderlig mængde plantekraft og plantemedicin. Og faktisk, og det sker ikke, hvis man bare ser det og presser med sin klør 5, eller ikke hvis man er så ikke stærk, som jeg er. Jeg kan se, at når jeg presser, så kommer der faktisk meget mere af selve plantens plantesaft ud i materialet også. Det bliver en meget spændende omgang, den her. Og det plantemateriale, der er tilbage, det smider jeg altså bare på komposten. Hvis man nu lider af, ja, hvad ved jeg, afsindig tør hud, eller psoriasis, eller et eller andet, hvor man kunne virkelig have godt af sådan en maske meget, jeg behøver ikke udlægge at skille, blødgørende fidus, så kunne man altså tage det. Nå, det er jo kun IKEA, ikke? Så kunne man tage det her plantemateriale og smøre ud i hovedet på sig selv, eller på sine fødder, eller hvor det nu måtte være, at man trænges mest. Det jeg så gør bagefter, fordi når man ser på det, det ved jeg ikke, om jeg kan fornemme, så er der altså, det er lidt grumset. Så jeg har sådan en lidt mere fint masket si.
som jeg så lige hælder derover i sådan en anden runde. For lige at få... Og det kan da godt være, at den ikke er fin nok. Men vi får se. Ej, det er så lækkert. Ej, jeg blev helt sulten. Nå. Men det var altså 6 uger plus vejbred og olivenolie, der nu er klar til at komme på hylden. Herfra er der så kun at huske at sætte en label på, så du ved, hvad det er, du har i glasset, og hvor det er fra, og en dato. Ja, det er min erfaring med vejbredolien, at dens effektivitet holder cirka et år. Så jeg laver en ny portion hvert år, og så smider jeg det gamle ud, fordi jeg synes ligesom, det mister sin effekt, som tiden går. Hvis man vil, altså man kan bruge det som det er, til at smøre på alt, der klør, myggestik, børneeksem, ja, bistik, alt muligt andet, for at tage den der atopiske kløe. Hvis man vil, så man kan gøre det mere håndterbart, så kan man blande det op med bivoks. Det gør jeg 1-3, altså 1 del bivoks til 3 del vejbredolie, som jeg varmer ganske forsigtigt op, kun lige til bivoksen smelter i en gryde, og så hælder jeg det altså på små glas. Og jeg har også nogle små plastikbøtter, som man kan købe i sådan nogle rejsepakker rigtig mange steder, så man altid kan have lidt myggesalve med i tasken. Og det er givet rigtig godt ud. Den her lille, hvad tog det nu? Snart 7 minutter. Fordi at det kommer du til at være glad for. Når myggene, sjovt nok her i september, åbenbart skal til at invadere os. Det ved jeg alt for godt. Tak for nu. Hvis du kunne lide videoen, så håber jeg som altid, at du husker at abonnere på min kanal, så du er opdateret med alle de videoer, jeg lægger ud. Du kan læse mere om mig og mit arbejde på min hjemmeside, hyllemoshave.dk. Og giv mig et like, hvis du kan lide videoen. Og ellers så håber jeg, at vi ses en anden gang. Og del den endelig. Hej så længe, og tak for nu.